Jeg gad ikke at trykke ready, eller hvad? Nå, men jeg trykker ready, det er bare dig, der er kædet for mig. Ja. Vent lige to sekunder. Jeg kan seriøst ikke huske min kode til min telefon. Det er træls, Mads. Ja, så jeg kan ikke komme ind på min telefon. Ej, der kan jeg godt se problemet. Er det bare mig, eller den lame der? Prøv lige fjerne lidt wave, eller? Ej, det var det vist ikke. Lasse, filmer du ikke bare alle de games, du spiller? Så også det her. Så er det heldige mig og Mikkel, det er mig og Mikkel, det vi er her. Hvem er mig? Jamen, det er jo så, vi kan vinde, okay. Ja, det er også god. Ja. Mads, du er god. Men bare ikke lige bedre end mig. Jo. Ja, det ved jeg godt nok ikke, men du er til en kvinde. Og Krille? Ja? Det var overhovedet ikke, fordi jeg overhovedet ikke kom til at bare sidde og se TikTok. Prøv lige at se, hvor jeg er henne. Det er godt nok træls, når det sker. Der er vist... Ej, du må ikke dø, Lasse! Jeg tror lidt, Lasse han har et problem. Han har måske lidt et problem med dem der. Jeg tror, du sagde, at de havde fundet dig. Okay, det er faktisk lidt sjovt, men ikke engang kan finde en. Lasse er måske lidt i et problem. Det er helt vildt. Er der nogen, du kan overleve det der? Jeg tror ikke på, du kommer til at overleve. Nej, nemlig. Ja, når jeg spiller sådan noget, der hedder Arena, så plejer jeg også altid at lande der, Bruna, så kan jeg få placement. Ja, ja. Hvad sagde du? Okay. Men det er fordi, du kan ikke lige helt være med, Alex. Eller så kan vi bare spille squat, eller... Nej, ikke squat. Credit for det. Jamen... Vi kan godt
Charlie, vi sagde ikke engang, at han må være med. Så join jeg her nu. Om vi kan bare spille noget creative her. Så bliver man jo bedre. Fordi i starten, der kunne jeg heller ikke finde ud af det, fordi jeg tror kun, jeg spiller computer i 2,5 måneder. Eller sådan noget, jeg er bedre end dem alle sammen i den her lobby. Ja. Yeah. Altså ikke for noget flere, men det er jo. Det er godt nok dejligt, ham Jeppe. Jamen, du er den bedste, men... Ja, men det er fordi, jeg får... det lyder lidt som bare at sige, jamen jeg er den bedste og sådan noget. Men det er du jo selvfølgelig ikke. William? Nej. Var det ikke William, der spilte med i går? Nej, du er engang med. Det er en, der hedder Andreas. Nå ja, det er mig og ham. Jeg tror måske, jeg er lidt bedre, men det er fordi, jeg plejer altid sådan, men så skal jeg også bare have en pumpe eller et eller andet. Fordi jeg spiller aldrig med tag, og jeg finder aldrig en char... Nej, en hvad den hedder, Lipper. Jeg tror, jeg synes altid, jeg vinder i trive, men ikke når man kommer ud, så man sveder helt vildt. Fordi jeg tror, i går, der tror jeg, jeg vandt 8-6 gange. Hvad? I går, der vandt jeg omkring 8-6 gange. Det ved jeg godt. Jeg spiller mig og Colin også. Han er også en god spiller. Du er i en presset situation, Mikkel. Hvorfor? Prøv at se, hvad den hedder, hvem der er tæt på dig. Kom og gå ind på kortet. Ej, der er en bil på mig. Jeg ved det godt, Kalle. Så, jeg stjæler hans bil. Så er det bare ved at være. Mads, du skal ikke... Nej, for det er det. Skin skal jeg tage på? Mikkel, jeg kommer over med. Ja, så tager jeg... Mikkel, lad være med at køre. Så tager jeg Warwich på. Ikke tage dem. Er det klart lige? Ikke køre hen mod mig, Mads. Og så kommer dem der efter mig, og det gider jeg ikke. Jeg er virkelig dårlig. Controller. Ja, Mads, er du max døv, eller er det bare mig? Jeg går lige, du siger bare, jeg siger, lad være med at køre hen mod mig. Det første du gør, er at køre hen mod mig. Så er der en, der prøver at lade Spider-Man. Altså. Er det mig? Jeg ved ikke, skal vi gå til... Jo, vi går til Mikkels kort. Så er Mikkels kort og derfor. Og vi skal udenom. Pas på, ikke skyde efter dem, jo. Pas ikke skyde. Vi skal bare have en skort. Jeg gider ikke være nød. Du må gerne gå frivilligt hen og tage det. Hvis du... Hvem er det, der bliver ved med at snipe? Ja, der er en, der er god på. Spiller på mig. Amor, så dør jeg nu. Det er jeg. Nå, min controller er død. Der er en virkelig god spiller på mig. Lasse, jeg har lige spurgt dig som ven. Det siger mig, Alexander, for at den se. Ja, jeg hører slimpiller, og jeg har lige spurgt dig som ven. Åh, jeg har haft en fall damage. Det er ikke der Spider-Man skin, men. Mikkels kort. Jeg skal bare væk.
Jeg går, okay, den eneste, men du skal ind på skolen, Lasse. Lasse, du skal nok ind på skolen, så dør du. Tror du godt sådan, jeg kan få et shout out på et af dine videoer, og måske en modde eller sådan noget? Mikkel og Mads, prøv at se, hvad jeg lige har fundet her. En lille ærfer. Et lille ærfer. Når jeg er spectator, the teacher træffer. Okay, lige før jeg spekter. Åh, du har jo godt loot, Lasse. Ej, hvad har han? Ja, han er golden tech. Ja, jeg kan ikke se noget, hvordan min skærm er løst. Tror jeg. Ej. Jeg kommer. Lasse, hvad for noget loot har du? Oui. Jeg har, hvad hedder, en blå ære, og en, hvad hedder, blå tag, og så en to chalk splash, 15 kål og 6 minis. Jeg gider ikke gå og køre sådan noget som SMG og sådan noget. Fordi jeg spiller aldrig med SMG, jeg kører mere på healing og sådan noget. Det er lidt nemmere, når du er sådan bedre. Jeg kommer lige over til dig, Lasse. Hey, jeg kommer med. Altså, hvis du skal have et nemt win, så skal du bare gemme dig med, hvis du går efter de lidt sjovere games. Lasse! Don't worry, don't worry. Jeg dør. Jeg skal væk. Ikke se, du har ikke set. Han er så meget ikke set. Kan du se dem? Det er ikke dem der. Jeg kommer nu. Det er 104 på en. Det så jeg slet ikke. Et vildt snipe. Okay, jeg ved ikke, om jeg kan nå det. Jeg tror ikke, jeg kan nå de korte. Nej, jeg kan lige heller ikke. Jeg kan ikke godt. Husker du det her legendariske klip? Ej, det er godt loot, den her. Jeg får din tag.
jeg tager bare lige at gøre sådan noget. Oh! Jeg tror bare, jeg popper de her kål, fordi så kan jeg nemlig tage flokkelsen, men de er rigtig gode. Oh, this slows down. Here we go, take your look, like, there's a diplodocus! Ah! Oh! Oh! Jeg skal godt ikke tjekke, når jeg kan få det her, den her. Jeg kan virkelig ikke, jeg synes tjek, jeg kan ikke spille med den. Jeg prøver sådan, at jeg kan få nogle snipes, jeg gider ikke fight med det. My drip. Ej, det der, det skal jeg virkelig lige ind og se. Hvor er de henne nu? Var det snipe? Hold den. Ej, jeg er så god. Nå, jeg går herhen i den her busk. Så det er bedre. Ej, ham der er bukser. Hvem har ikke bukser? Ja. Nej, bukser. Only controller players can like this TikTok and follow me. Let's see how many people play on controller. Oh, no, no, I. Jeg tror virkelig, jeg kan vinde den her. Ja, de der, jeg ved, de der, de trive eller squat. Jeg ved, der er en herinde. Så dem der, de er tre. Ej, jeg tror, han er flyttet her. Han er bare cranket for vildt. Kunne lidt, ej, hvis jeg kunne skyde ned, men så kan de sidde og opdage det. Er der en deroppe? Ej, der er no way. Ja, jeg går snart ind på zonen, men det er lidt nemt. Kalit, du er solo. Er der alle sammen lige solo? Jamen det er, nej, dem der de er ikke vist. Okay, jeg er ret sikker på, det er trio mod mig. Okay, det er så tid til at box op. Så. Det er dig mod to. Jamen hvis jeg kunne bare få op den ene. Åh! What? Finish. Nice. Det er mig mod en. Jeg ved ikke, om jeg skal push. Han er nok fuld. Han kan ikke reboot, kan han? Rebooten, den er længere ude af den, ikke? Det er bare mig, der er helt skidt. Jeg kommer på YouTube, hvis du gør krig. Jamen, jeg kan ikke vinde ham der. Jeg tror, han sveder ham der. Jeg skal bare lige op og have... Jeg har zone, så det er rigtig, rigtig smart. Oh god! Det er bare spray ham. Oh,
knives. And a boot. And a good one. And a virkelig low. Hallo! Kom til en ny video. Lad os høre. Kom det der på YouTube. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var da helt sikkert. Jeg var virkelig, virkelig varm med den der bus. Ja, vi kunne bare gøre det til at være hvad? 1, 2, 3. Okay, går vi ind på Græsje nu?